Hej, jeg hedder Katrine. Til daglig er jeg sygeplejerske, og ved siden af mit sygeplejerskeerhverv, der er jeg aktiv idrætskvinde. Jeg løber, jeg styrketræner og laver også meget andet end det. For cirka 3 måneder siden, der får jeg en skade i mit venstre knæ, hvor jeg lander forkert. Og jeg får en inflammationsskade. Jeg kommer ned til akupunktet, hvor vi begynder at arbejde med mit venstre knæ. Og lynhurtigt, der løser det problem sig. Så er det, at efter et par løbeture og et par træninger, at jeg mærker, at jeg faktisk har et problem i højre knæ. Og det er jo nok, fordi jeg har gået og kompenseret lidt. Så nu har vi arbejdet med mit højre knæ, og det fungerer rigtig godt. Vi har hele tiden fokus på, hvor det er, jeg oplever måske en lille smule gene eller en lille smule træthed i kroppen, og så arbejder vi der. Og så hver gang jeg får nordlig, så arbejder vi med min krop. Og det gør, at jeg forhåbentlig og efter planen skal løbe mit første maraton her om en måned, og jeg føler faktisk, at min krop den er rigtig stærk lige nu, og den fungerer rigtig godt.